Så har vi fanget Niklas Alskjær, topscorer fra Serie 3. Her på søndag skal I spille mod FK 73, som er 2 point efter jer. Herude på en vis arena. Hvad ser du mest frem til i forbindelse med den kamp? Jeg ser mest frem til alle tilskuerne, der kommer. Jeg håber, der kommer lige så mange mod, som der var mod IFS. Det var en fornøjelse at spille med så mange tilskuere. Ja, der var vi jo godt 100 ned at kigge. I dag er der altså ude at spille mod Brande, der vandt i 5-2. Hvad tager I med for den kamp? Jeg tror egentlig ikke, vi skal tage det store med for den kamp. Der var ikke så meget, der lykkedes. Vi scorede 5 mål og fik 3 point, og det er næsten det, vi kan tage med. Så håber jeg selvfølgelig, at jeg kan gentage mine 3 mål. Det ser vi da også frem til at prøve på i hvert fald. Nu har I et par gange haft en eller et par spillere med fra Serie 5, blandt andet på grund af nogle skader, I har haft. Har de kunnet være med på holdet? Jeg synes, det er en fornøjelse at have med, og specielt når de kommer ind, det giver fandme, hvad de har. De giver sig 100% i alle dueller, og de løber alt, hvad de kan. Og det er så, synes, det er en fornøjelse, de tager med, og så måske bare spiller en halv time, og så giver sig fuldt ud. Ja, så kunne jeg godt tænke mig at høre, du tror, der bliver afgørende i kampen for Bording? Jo, men jeg regner med Anders Poulsen, vores kaptajn, han kommer tilbage fra badeferie, altså regner med, han er i form, og han lige runder kampen med en lille kastvej. Nu er du, nu ser du selv, du er topscorer, du scorede 3 mål i sidste kamp ude mod Brøndby der. Måske ved der egentlig lidt mere rutineret kraft på holdet. Hvordan forholder du dig til måske lidt til det? Du er ved at være en af dem. Jamen, jeg synes, det er sjovt at være egentlig måske lidt mere bærenspiller, en lidt ældre, der skal tage landsvej. Om jeg så lever op til det, det er så spørgsmål. Vi tror i hvert fald på dig. Så skal I høre, hvad det er, tror du kampen ender mod FK 73 ude? Og nu har vi haft et godt tag på de sidste 2 gange og vundet 4-0 og 3-1. Så jeg forventer, at vi vinder med 2 igen. Jeg tror, vi vinder 2-0. Det ser vi frem til. Held og lykke, og tak for din tid. Det var slet.